Det er så vores astronomiprojekt. Ja. Vi lever i galaksen Mælkevejen, og inde i vores galakse, der finder vi solsystemet. Solsystemet det består af solen og så vores 8 planeter. Den planet, der ligger tættest mod solen, det er Merkur, og den, der ligger længst fra, det er Neptun. Jorden er den tredje planet i rækkefølgen fra solen. For 4,6 milliarder år siden, der blev solsystemet dannet, hvor der her roterede en stor gassky, som mest bestod af hydrogen og helium. Sammen med andre grundstoffer begyndte de her at trække sig sammen, og langsomt begyndte de at danne de her stjerner, hvor en af dem er den, vi i dag kalder solen. Solen er hverken ret stor eller lille, men er egentlig ret almindelig i forhold til andre stjerner. I dag placerer vi solen i midten af vores solsystem, hvor planeterne bevæger sig i elliptiske baner rundt omkring solen. Og på den måde er jordens bane er tæt på at være rund, men er det ikke helt. Jorden og solen hænger sammen på den måde, at de tiltrækker hinanden, hvor jorden samtidig også drejer rundt om sig selv, og deres masse tiltrækker hinanden, ligesom på samme måde, at jorden og månen tiltrækker hinanden. Ud af gasskyen blev jorden dannet, og jorden blev langsomt dannet. Ved hjælp af tyngdekraften begyndte masserne at trække sig sammen, og ind mod midten kom nikkel og jern og dannede kernen. Langsomt begyndte den øvre kappe af størkne, og samtidig så blev de her skorper, den øverste skorpe dannet. Men der gik 3.800 millioner år før skorpen blev stabil. Og i dag der bliver der stadigvæk dannet ny skorpe ved oceanbunden, der hvor skorpen er tyndest, og det er på grund af, at pladerne de rykker sig og den tektoniske proces. Atmosfæren omkring jorden, der er den inderste atmosfære, det er troposfæren, og det er her, hvor vores klimazoner bliver skabt. Og den yderste, det er magnetosfæren, som er der, hvor de ladede partikler de kan blive afbøjet af jordens magnetiske felt. For at noget det kan blive betragtet som en planet, så skal det kredse omkring solen. Der må ikke kredse andre himmellegemer omkring planeten selv. Og så må himmellegemet selv ikke udsende lys eller ladede partikler. Jordens rotation. Vi har skiftende årstider, fordi jorden roterer med en akse, der hælder, og jordens akse den hælder 23,5 grader. Og det er derfor, vi i Danmark får mindre sollys om vinteren, end vi gør om sommeren. Det gør vi blandt andet, fordi dagene de bliver kortere om vinteren, fordi solen den står lavere på himlen. Så solstrålerne rammer jorden mere skråt end om sommeren. Faktisk er jorden tættere på solen, og det er vinter i Danmark. Jorden roterer omkring sin egen akse på omkring 24 timer, og på den side af jorden, som vender væk fra solen, er det nat, og den, der vender imod solen, så er det så dag. I Danmark og på den nordlige halvkugle har vi vinteren, når jorden er i positionen vintersolhverv, og sidst i december, der hælder den nordlige halvkugle væk fra solen, og det gør, at vi får mindre sollys om vinteren, end vi gør om sommeren. Og solen står ellers tættere på jorden om vinteren, men ja, ved forårsjævnen, der er den sidste marts, der er dag og nat igen lige lang, og ved sommersolhverv sidste juli, der hælder den nordlige halvkugle ind mod solen, og det gør, at dagene de bliver længere. Og så står solen højt på himlen ved sommersolhverv, hvilket gør, at vi får mere varme. Jorden den er 365,25 dage om at rotere, eller om at komme rundt om solen, og det er derfor, vi har et skudår med 4 år. Solformørkelse finder kun sted, når der er nymåne, når solen, månen og jorden ligger på linje med hinanden. Årsagen til det, at der ikke er altid solformørkelse ved nymåne, skyldes, at månens baner omkring jorden hælder en lille smule forhold til jordens. Årsagen til, at der ikke er solformørkelse hver eneste nymåne, skyldes, at månens
bane omkring jorden hælder en lille smule i forhold til jordens bane omkring solen. Man skinner hovedsageligt med 3 forskellige solformørkelser: partiel, ringformet og total solformørkelse. Kun ved total solformørkelse når månens kerneskygge helt ned til jordens overflade og forvandler dag til nat. Det er en kort stund omkring 2-3 minutter. Ringformet solformørkelse skyldes, at månens bane omkring jorden er ellipse. Dette resulterer i, at månens afstand til jorden er varieret. Derfor er det ikke altid nok til at dække solskiven. Solformørkelse optræder hver 6. måned, men et eller andet sted på jorden, men ofte er det kun en partiel solformørkelse, og nogle gange kan man ikke engang se det. Den seneste solformørkelse i Danmark var i 1851, og den næste vil være i 2142. Ja. Måneformørkelse. Månen følger med jorden i den fælles rejse om solen, og derfor kredser månen omkring vores planet som en stor satellit. En gang eller 2 gange om året bevæger månen sig ind i jordens skygge, og vores planet slukker for månen ved at blokere for sollyset. Månens kredsløb hælder 5 grader i sin bane om jorden. Det kredser derfor ikke lige. Derfor er der nogle måneder, hvor den kan passere under eller over jordens skygge. Men kun ved dens kredsløb. Men kun når den kredser jordens bane, og ved fuldmåne forekommer der en måneformørkelse. Når månen befinder sig i jordens skygge, kan sollyset derfor ikke nå månen, og derfor vil det være helt mørkt. Men det er det ikke, fordi at noget af sollyset vil bøjes under passagen af jordens atmosfære, især blåt lys, og derfor vil det bag jorden være rødligt skær, som rammer jord, som rammer månen. Derfor vil månen lyse med kobberrødt glød under måneformørkelse. Og det der sker, når månen bevæger sig ind i jordens skygge. Ja, så har vi noget om månen og dens faser. Månen er den planet, der ligger tættest på jorden, og den bevæger sig i en ellipseformet bane rundt om jorden. Når den har den tætteste afstand på jorden, så er den 356.000 km væk, og når den er længst væk, så har den 406.000 km væk. Månen er ligesom jorden også kuglerund, og dens radius er cirka en fjerdedel af jordens radius. Det tager 27 døgn for månen at tage en omgang rundt om jorden. Månen producerer ikke energi, som kan få den til at lyse, så når vi oplever, at månen den udsender, når månen lyser, så er det fordi solen skinner på den og oplyser den. Så har den noget om månens faser. Når vi snakker om månens faser i daglig tale, så tænker man, at der er 8 faser. Men hvis det skal være helt rigtigt, så er der jo faktisk mange flere. Fordi man oplever tit, at når man går ud og kigger på månen, så ser den anderledes ud, end den gjorde dagen før. Det skyldes, at månen hver dag flytter sig, og vi kun kan se den del af månen, som solen skinner på. Og det er så det, der vender mod jorden, ikke? Når månen står præcis mellem jorden og solen, så har vi nymåne. Og hvis jorden står præcis...
Når jorden står præcis mellem solen og månen, der, så har vi så fuldmåne. Mellem tiden fra nymåne til fuldmåne, der har vi det, vi kalder en tiltagende måne. Da den hver dag vokser, hvis man kan sige det på den måde. Ikke? Når vi så har haft fuldmåne, så begynder den at blive aftagende, fordi den hver dag krymper eller bliver mindre igen. Og vi så bare lige. Så har vi noget om tidevand. Det, der sker ved tidevand, det er, at solens og månens tiltrækningskraft, den tiltrækker sig vandet. Det kan man opleve bare, at man går på stranden, når man så kan se, at der er højvand og lavvand. Men skal det være helt rigtigt, så hedder det ebbe, når der er lav vandstand, og flod, når der er høj. Der er højvand på 2 steder på jorden på samme tid. Og det skyldes, at det sted, der ligger tættest på månen, og det sted, der ligger længst væk fra månen, tiltrækker vandet. I de store oceaner, der kan forskellen på høj- og lavvand komme helt op på 12-15 meter, men i Danmark har den dog kun været på omkring 2 år ved vestkysten. Og så får vi lige en rigtig animation her, hvis jeg skal. Sådan der. Ja tak. Så kan man se her, at der har de ligesom lavet den der blå rundt uden om jorden, og det viser, hvor meget høj- og lavvand der er. Det kan man så også se hernede. Den er lav, når den står heroppe, står lodret, og så stiger og falder vandstanden alt efter hvor langt væk at pletten er fra månen. Ja, det var så det vi havde.